tror bare, den er kommet. Så er det tid til at brille. Ja. Hvad skete der? Jeg ved ikke, jeg faldt over en anden. Hvad? Jeg ved det ikke. Ved vi? Ja. Skal vi gå op til kontoret? Ja. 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 Jeg tager lige mit taske af. Okay. Bløder det? Nej, ikke så meget, men det svier bare lidt. Det svier, okay. Ja. Skal du rense det lidt? Ja. Ind i døren, så faldt jeg bare ind. Nå, har I skubbet hende? Nej, hun faldt bare ind. Det var godt. Ja. Okay, renseserviet. Og jeg tror ikke, det kommer til at svige mig. Nej. Du må i hvert fald ikke skrige højt, hvis det gør ondt. Ja. Vil du få ondt? Skal I stoppe? Ja. Okay. Det er okay nu? Ja. Tak. Det var så lidt. Ha' en god dag. I lige måde. Okay. Er du okay? Ja. Skal vi sige til læreren? Nå, det er fint nok. Det er fint. Hvad skete der? Er du okay igen? Ja. Kom. Hvem er tegnet på tegnet? Hvem er tegnet på tegnet? Hvem har rykket stolen ind? Hvad? Ja. Det er ikke mig, det er ikke mig! Fridi, skal vi gå til fikkelser? Jo, det kan vi godt. Men, det er fordi, nogle gange tænker på, hvorfor det der med Emilie skete. Ja, det der er sådan ret underligt, at det hele skete på sådan en agtig samme tid nærmest. Ja, så det der med tavlen og stolen, den... Ja. Det var virkelig underligt. Hvem er det, der gør det? Ja, og Rita, hun slog sig bare mega meget. Det var... Ja. Nu går vi op, kom. Ej, men vi går op. Jeg kan høre fodtrin. Lad os gemme os. Jeg er helt væk. Hvad sker der? Lad mig præsentere os selv.
Jeg er Kling. Og jeg er Klang. Og til sammen er vi Kling og Klang. Og vi kalder det så. Vi skal altså forbi. Nisser findes. Oh my god.